I morgendæmringen af Tøger Larsen. Mørket viger, og tågen letter sig. Gryet vågner, og luften mætter sig med tindrende morgenstråler. Lyset siver på løv i lunde. Toner fødes i fuglemunde. Vandene spejle voksende skær. Skyer bremmes med purpurrande. Vinden lufter let over strande. Visker i siv i blomster og træer. Det er en sælsom brydningstime. Snart spiger dag af dæmringstrime. Snart bæver rosernes årle duft op i en skinnende glorieluft. Dejlig i morgen. Lys du lover, og lyst du ler. Med skønhedsatro mit øje ser mod de rislende strålegilder. Der kommer en dag, den kalder til dyst, og vi skal fylde den stimer. Og vi skal nyde den sorg og lyst, til lyset fjerner sig langt fra kyst i blege, falmende strimer. Den kommer med krav og med skæbner igennem, imens den spiger så sarteligt frem. Den kommer med fryd til den ene. En anden må tage mod sorg og nød. En anden mod fare, sot eller død, mens vågen vugger mod stene. Jeg skuer med håb den skridende sky, og tænker, at sindets skygger skal fly, og tankernes tårer hæves. Og så har jeg skuet så mangt et gry, og håbet så tit forgæves. Åh, at jeg, når aftenens svale luft omsvæver med svindende lys og duft, på dagen kan tænke med glæde. Og sådan vel ønsker i samme stund en vær, som skal lægge sig glad til blund, og vær som væk vel skal græde.